velkommen på denne mørke, regnfulde aften, som vi sammen skal indhylde i lyd og lys og musik som bøn. Velkommen. Tænker ikke meget over Ukraine som et af Europas største lande. At Ukraine, som vi indtil forrige år bedst kendte for Tjernobyl-ulykken, at dette land ligger bredt ud i det østlige Europa
mellem Sortehavet og alle de gamle østeuropæiske lande. Fattigt på bjerge, men enormt rigt på marker og korn. Europas kornlager er det blevet kaldt gennem tiderne. Og befolkningen er blevet udsultet og drevet på flugt af diverse herredømme. Jernbanen fragter dagligt tusinder af kornsække og ukrainere omkring. Og siden krigen tog sin begyndelse, er 8 millioner mennesker flygtet. En del via den 21.000 kilometer lange jernbane. En rejse, som ikke bare flytter mennesker fysisk, men også mentalt. Kære Gud, lad ikke den rejse og det håb og den tro være forgæves. Thank you.
også de gamle vikinger rejste. Vikingerne, der sejlede på havene, og som sejlede ned af Ruslands og Europas floder. Vikinger, som blev kristnet. Vikinger, som efterlod familien herhjemme, som byggede kirker og ristede runer, og som lod døbefonten her i kirken opføre. Vikingerne, som bosatte sig i byen ved floden Dnepr, og som lod opføre byen Kiev. Kiev, hvor den store statue af datidens viking stadig står stolt ved floden og viser os den arv, vi har med os, og den historie, som vi bornholmere deler med vores ukrainske brødre og søstre. Thank you.
Thank you.
Jeg vil gerne have lov at præsentere det band, der spiller for os i aften. Stefan Holm and Friends. Vennerne, de består af Tanja Hollerup på vokal. I må gerne klare. Jesper Petersen på bas. Anders Frej på guitar. Lydmanden, han hedder Jens Søbæk. Og sidder her med. Lyset er designet af Mikkel Møller Larsen. Og endelig har multikunstneren Stefan Holm lavet musik, tekst, videoerne og elektronik. Og så spiller han på sin Chapmans stik. Og var det ikke en balalaika? Det næste nummer, Broken Arrows, er den tekniske term for et mistet atommissil. Et af de missiler, som er tabt under den kolde krig, ligger under indlandsisen. Det ligger der endnu et sted. Og der ligger formodentlig flere. Har vi tilliden til hinanden, når og hvis det en dag uforvarende springer, at vi så ikke svarer igen, at vi ikke vil være klar til at indlede en alt ødelæggende atomkrig. Gud, giv os tilliden og troen på, at vi alle vil livet frem for døden. En dag er krigen i Ukraine slut. En dag skal Ukraine genopbygges. En dag skal sårene heles. Og en dag skal tilliden genoprettes mellem de to naboer. De to lande, der har så meget til fælles, at den ene føler sig berettiget til med magt at inkludere den anden. En dag skal respekten være herskende. Et kæmpe arbejde ligger forude. Kun med Guds hjælp vil tilliden genoprettes. Og kun med vores alles hjælp vil genopbygningen af den ødelagte økonomi og de ødelagte veje og huse og fabrikker kunne ske. Vi er fælles i kampen om den nye tid. Kampen for fred og kampen for liv. Og kampen for tilgivelse. Kære Gud, hjælp os i denne. Thank you.
rejser jo altså først til Thule i morgen, og så vil man sætte sig i forbindelse med de amerikanske myndigheder, der hvad det er, der er sket. Stafprøver med hjem og undersøger dem for radioaktivt staf. Det kan man ikke sådan gøre lige på stedet. Der skal længere varende laboratorieundersøgelser til. Efter de anvisninger, der foreligger, er maskinen slået ned på 3 meter tyk is. Der er ret dybt på det pågældende sted. Jeg forstod, det var 300 meter. Om der skulle være tale om, at der har været en sådan brand, en eventuel bombe skulle være brændt igennem isen, det kan jeg ikke sige noget om, men det er måske tænkeligt. Skulle der være kommet radioaktivt stof ud og skulle bragdelen være brændt igennem isen, så er der naturligvis en mulighed, men efter hvad vi har forstået, så er chancen for udspredning af radioaktivt stof ganske overordentlig lille. It's about 90 miles south of the base here, or south of Thule Air Base. We immediately responded to the appropriate emergency procedures to eliminate the smoke and fumes from the cockpit. And shortly thereafter, within a matter of seconds, the navigators said they found smoke downstairs, and the navigator attempted to put the fire out with a fire bottle that we have aboard the airplane. He initially put out the fire and then found another fire, which he also put out, but the fire wouldn't stay out. And the airplane was filling with smoke. And I called Thule Airways, told them of our difficulties, and told them that we would head directly for Thule to make an emergency landing. My first consideration was to save the crew and the aircraft. Came out of control to such an extent that I had no other choice than to bail my crew out over to the Air Force Base.
We headed for Thule mainly because we knew that if we didn't bail out over Thule, the chances of survival of any of us was very slim. Thank you.
Det er blevet tid til aftens sidste nummer. Garden of Exile. Det er blevet tid til at takke alle jer, der er kommet her i Å Kirke i aften. Og alle jer, der har ydet et bidrag til Ukraine. Må Gud mildne hårde hjerter, og må Gud være med Ukraine og med os alle. Tak for jer. Scorched remedy.
such remedy.